men der er folk på... Jeg hører. Ja, selvfølgelig. Jeg dækker lige trappen her. Og så prøver at sidde stille eller bevæge dig stille. Vi sidder rigtig fint. Altså vi godt, vi sidder ikke midt circle, men vi sidder rigtig fint. Kom nu. Op mod dig. Jeg kan høre dem. Træk ind herind. Jeg kan ikke skyde dig, jeg kan hjælpe dig derude. Du sidder lige og blokerer døren. Ja. Jeg dækker trappen. Der er en til. Der er en til? Var der ikke en til? Jeg sagde instant. Det var